Jeg er klar. Snak. Jeg spillede også 20 sidst, hvor jeg ikke fik prikket ind, men så den her gang gik der hvad? 10? 15 måske? Men nej, det var rigtig rart at være tilbage med et mål. Og det var rigtig dejligt at vide, at jeg stadig kan ramme målet, selvom at den var lige på spidsen. Men den gik ind, og det var godt. Jamen, jeg følte mig egentlig fedt. Jeg følte mig rigtig godt tilpas. Det gør jeg. Og jeg går fuldt ind i alle ting. Og lad mig ikke gå på og alle mulige andre, som prøver at genere mig. Men jeg føler, det går rigtig godt, og mærker ingenting til låret, og føler, jeg kan give mig 100% i både sprinter og spark osv., både træning og kamp, så det er jeg rigtig, rigtig glad for.